Jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen, og jeg bor i Helsingør i Danmark. Jeg har et spørgsmål til alle superfans over det meste af verden. Hvad tænker I, hvis Celine Dion performer igen i Las Vegas i Nevada i USA? Den sidste koncert, hun vil afholde efter 42 års karriere. Hun startede jo i 1980 og slutter sin lange rejse og sin lange karriere som sangerinde i Las Vegas i Colosseum i Nevada. Og hun har jo snakket om at få en pris og en awardpris. Og specielt fordi at hun har sunget utallige store kunstneriske sange over de 42 år. Hun har turneret verden rundt med sin musik og bandmedlemmer, dansere og mange af dem, der har stået backstage for at hjælpe the one and only Celine Dion. Hun er... Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg bor i Helsingør, og jeg har hørt alt Celines musik og koncerter og interviews. Selvom Celine Dion er icon legend i dag, det var jo skyldes jo fordi, at hun var gift med sin manager husband René Angeli. Han sagde op til flere interviews og tv-programmer, hvor han fortalte, at han var stolt over, at Celine Dion i realiteten vil klare tingene, samarbejde med Sony Music og andre sponsorer, som også har hjulpet Celine og René Angeli og hendes 3 børn. René Charles, Eddie Nelson, Eddie Angeli og hendes mor og hendes far og hendes bror, men også være stolte over endeliggør efter mange år, hvor hun har sunget i